og jeg er tandplejer her i Frederiksberg Kommunes tandpleje. Og vi kommer ud cirka en gang om ugen til forskellige daginstitutioner. Og det er sådan, at når vi kommer ud i daginstitutionerne, så kommer vi ind med børnehaven, og så kommer der noget personale ud sammen med 4-5 børn ad gangen. Altså når man er sådan i en tandlægebus, så er der selvfølgelig nogle ting, der er rigtig godt, og noget, der er dårligt. Det er rigtig godt, at børnene ser hinanden, og der er næsten ingen børn, der er kede af at skulle til tandlæge, fordi de kan se, at de andre og lidt større børn meget, meget gerne vil til tandlæge. Men om vinteren for eksempel kan der være lidt koldt at være i tandlægebus, om sommeren kan det være lidt varmt. Så det er sådan lidt skiftende med klimaet. Men altså de fleste af tingene, de går sådan set meget gnidningsløst, og vi kan meget vel nå en 30 børn på en formiddag, altså fra de kommer til omkring frokosttid. Så det er en meget, meget stor arbejdstidsbesparelse. Når vi er her i tandlægebussen, så mangler man selvfølgelig forældrekontakten, men på den anden side, så når vi rigtig mange. Når vi skal undersøge børnene, så har vi en bærbar PC med, hvor vi faktisk overtager vores stationære PC hjemme på klinikken. Det gør vi via en mobil bredbånd. Og så kan vi se alle de ting, som vi også kan se på klinikken med hensyn til journal og aftaletider og de forskellige ting, der er. Så vi har sådan set ingenting, vi kan misse på den måde. Vi har den fulde journal med os. Der kan blive lavet tandrensninger og afpudsninger og fissurforsejlinger og fluorlakeringer osv. osv. Det kan der sagtens blive lavet i tandlægebussen. Vi har endnu ikke fundet tandlægebussens begrænsninger.